Inden for emnet eksponentiel funktion skal jeg nu løse opgave 1024. Benyt renteformlen til at udfylde resten af tabellen. Her på tabellen har jeg markeret nogle tal med fed skrift, og det er de tal, som vi ikke kender til. Her ved første søjle så har vi blandt andet begyndelsenskapitalen, som betegnes K0, renteform per termin, der betegnes med R, antal terminer, der betegnes med N, og slutkapitalen KN, og den kender vi så ikke til. Så vi ser på første opgave. Altså den almene renteformel, det er KN er lige med K0 gange 1 plus R opløftet N. Og med den her formel så finder man slutkapitalen. Så er der begyndelsensværdien, som også kaldes for begyndelsenskapitalen. Og det er så K0, og jeg har så isoleret K0, så der kommer til at stå KN divideret med 1 plus R opløftet N. Som I kan se, så får vi også brug for at kunne finde rentefod per termin, der betegnes med R. Så den isolerer jeg også i formlen. Og det gør jeg til at starte med, så dividerer jeg med K0 på begge sider, så der kommer til at stå KN divideret med K0 er lige med 1 plus R opløftet N. Så tager jeg enderoden på begge sider, så der kommer til at stå enderod af KN divideret med K0 er lige med 1 plus R. Og derefter subtraherer jeg med 1 på begge sider, så R bliver isoleret, og den endelige formel for rentefod per termin bliver enderod af KN divideret med K0 minus 1. I vores første opgave her kender vi ikke til slutkapitalen KN, så vi gør også brug af formlen heroppe. Og vi indsætter simpelthen bare vores værdier. 1500 gange 1 plus 0,12 eller opløfte 4. Og vi siger 0,12, fordi at vi omskriver vores procent til decimal. Og det giver så 2360,28. Ved et andet tilfælde her er det begyndelseskapitalen K0, som vi mangler. Så vi skal gøre os brug af formlen her, den anden formel. Og igen indsætter vi vores værdier. 7481 divideret med 1 plus 0,12 opløftet 8. Og det giver så 3199,79. Så er der tredje, hvor vi ikke kender til rentefod per termin, men vi kender de andre værdier. Og vi gør også så brug af formel for rentefod per termin. Og det bliver så sjette rod af 1506 divideret med 850 minus 1. Og det giver så 0,10, og omskriver man det til procent, det vil sige gang med 100, så giver det 10%. Så er der fjerde eksempel, hvor vi mangler slutkapitalen. Og vi gør også så brug af renteformen for slutkapitalen. Og vi indsætter vores værdier, så det bliver 850 gange 1 plus 0,10 opløftet 12. Og det giver 2667,66. Femte eksempel her, så mangler vi begyndelsesværdien, og vi har de andre værdier. Så vi gør os brug af formel for begyndelsesværdien, KN divideret med 1 plus R opløftet N. Og vi indsætter vores værdier. 75.029 divideret med 1 plus 0,096 opløftet 10. Og det giver så 30.000,16. Og det sjette og sidste eksempel er, hvor vi mangler vores rentefod per termin. Så vi skal gøre os brug af formel for rentefod per termin her, hvor R er isoleret. Og igen, så indsætter vi vores værdier. 15 roden er 29.343 divideret med 9.250 minus 1. Og det giver 0,08. Og ganger man med 100, så får man det i procent, som er 8%.